Køer, de udleder drivhusgasser, som ødelægger jorden og gør den ubeboelig for os andre. Som I ved, så prutter køer altså rigtig meget. Og det de prutter, det er metan. Og metan er en drivhusgas, også kendt som CH4. CO4'en, som der bliver udledet af alle de her mange køer, det virker altså som en meget potent drivhusgas, som gør jorden varmere og smelter polerne osv., som I allerede ved. Og CH4 er faktisk med til at til 25% af al drivhuseffekt på jorden. Det er rigtig meget. CH4 kan også bruges som en biogas. Og biogas, det er altså en grøn energiressource, som også er CO2-neutral, hvilket betyder, at den ikke udleder drivhusgasser. Vores idé er så at få alle de her køer væk fra marken og ind i nogle lader, så de ikke kan bruge CO4'en op i atmosfæren. Ideen er så, at de her lader skal opfange metanen, som de her køer prutter, med udsugning. Og den her metan skal så transporteres direkte fra laden til et biogasanlæg, hvor det kan blive brændt af til energi. Der er så også meget mere plads til at dyrke korn, da køerne ikke behøver at gå rundt på markerne mere. Ja, New York bruger 216 milliarder megajoule om året, og køer prutter 69.800.000 ton metan om året, og 1 ton metan er altså lige med 50.000 megajoule. Og det betyder simpelthen, at hvis man laver alt det her matematik, så vil man kunne give energi til 1016 byer på størrelse med New York om året. Fantastisk. Vi kan derfor konkludere, at køer truer jordens fremtid, og vi må sætte drastiske midler i brug i kampen for jordens overlevelse.